Jeg hedder Emil, jeg går på Nordskolen Grundesøj, og jeg har lavet en lærmask. For det er jo ikke kunne se solen, det kan vi jo heller ikke om natten. Men de har så kunne se den om dagen. Jo, jeg vil sige flytte de andre billeder. Så I kan komme til. Så er det i hvert fald ikke en glitcher mere. Lige nemlig, ja. Så sætter du ned, ikke? Og kigger. Ja,